Hej, jeg hedder Lene fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal jeg fortælle jer om to pragtfulde symaskiner. Det er Husqvarna Viking Brilliance 75Q og Husqvarna Viking Brilliance 80. Og udover differencen på 5 i tallet, hvad er der så forskel på de her to maskiner? Vi har med en maskinopbygning, der gør, at vi har en kæmpe stor arbejdsplads for nålen og herude til højre, så der er god plads til kvilt, patchwork, syning af uldfrakker, alle projekter er der plads til med den arbejdsplads her. Så er der et super godt LED-lys på begge maskiner, og vi er i den maskinkategori, hvor når vi sætter stoffet ind under trykfoden, så sænker den selv trykfoden, laver et lille hæft, og når vi afslutter sømmen, så hæfter den og klipper tråden. Hæver selv, så vi har stoffet fri. Så det gælder også for begge maskiner. De har også begge to sewing advisor. Sewing advisor er det, der hedder syguide. Og syguide er, at vi kan fortælle på maskinen, hvilken type stof vi syer i, og hvilken syfunktion vi vil have. Så den selv finder frem til den rigtige søm med den rigtige indstilling. Begge maskiner har det. De indstiller selv trådspænding, også begge to. Dog har 80'eren her trådudmåling også, det vil sige, at den måler trådmængden, der bliver brugt, afhængig af, om det er tykt eller tyndt stof, så er der altså både trådmængde og trådspænding på 80'eren. Så har vi muligheden for sømme i mange antal. Vi er oppe på 450 sømme på 75'eren, vi er oppe på 550 sømme på 80'erne. Nogle af de sømme, der er sjove og spændende, det er for eksempel, hvis man skal sy rundt om en lap, enten for sjov på noget patchwork, eller det kan være rundt om en lap på et par bukser, jamen så har vi muligheden for at vælge en søm, så vi kan sy sideværs. Så de forskellige sømme her kan vi altså sy med i forskellige retninger. Det kunne være sådan en, hvad skal vi prøve, sådan en knaphulsting. Så nu viser maskinen, at den syr sideværs, så jeg placerer min trykfod lige hen over min lille lap her, jeg har strøget på. Og så følger vi simpelthen kanten rundt her, hvor den altså syr sideværs. Når jeg kommer hen til min kant her, så trykker jeg på tilbagesyningsknappen, og nu ændrer den så retning til at sy frem efter. Og det samme igen, når jeg kommer ned i bunden her, ændrer jeg på syretningen. Så vi er med at ramme. Så ændrer vi syretning, og så kører vi baglæns. Men på den måde kan maskinerne arbejde i alle fire retninger, og det gælder også begge maskiner. Så vi kan simpelthen, uden at skal ændre på retningen på stoffet, komme nord, syd, øst og vest. Der er også mulighed for alfabet og for bogstaver. På 80'erne har vi 5 forskellige skrifttyper af alfabeter. Og der er et nemt display her med at skal skrive. Det er simpelthen ligesom et almindeligt tastatur, så vi kan skrive navne. På 75'erne har vi 4 forskellige skrifttyper. En anden rigtig god ting er, og det gælder også begge maskiner, man har nogle gange nogle tykke ting, man skal have ind under, og det kan være svært at få ind imellem trykfod og transportør. Transportørerne har jo tænderne op her. Men når vi vælger at bruge trykfodsløfteren en ekstra gang, altså trykker den op, så forsvinder transportøren af sig selv. Bum. Og det vil sige, at vi får fuldstændig glat og frit løb for at kalde vores stof ind. Og med det samme, vi så begynder at sy, så kommer transportøren op igen, og den er klar til at være med på at sy, også i kraftige stof. Så det er altså en fordel, når man skal lægge noget tykt ind under, at den selv lige fjerner transportøren, og så kommer den op og er med, når vi er klar til at sy. Det gælder også på begge maskiner.
Og sådan en maskine, som har så mange muligheder, der er det faktisk en god idé at kan bruge spørgsmålstegn. Hvis der er noget, der er i tvivl om, hvad er det lige, den der knap betyder, så trykker jeg på spørgsmålstegnet først, og så får jeg at vide, jamen det her, det er knappen til indstilling af frihåndsbroderi. Så altså er man lige i tvivl om, ej, hvad er det nu, den knap, den er til? Spørgsmålstegn først. Det her, det er jo trådspænding. Her kan man justere trådspændingen op og ned, plus og minus. Maskinen gør det selv, men det kan være rart at kan finjustere. Så spørgsmålet er godt at bruge, hvis man lige er i tvivl om, hvilken knap man skal trykke på. Og det gælder også for begge maskiner. Og til sidst vil jeg så fortælle om den største forskel på de her to maskiner. Rent symaskinmæssigt, der ligner de nemlig hinanden rigtig meget. Men 80'eren er jo også en broderimaskine. Det vil sige, at vi kan montere broderienheden, de medfølgende rammer i forskellige størrelser og sætte stof i og lave flotte broderier. Her på skærmen har vi muligheden for at gå over i broderimode. Og der får vi simpelthen muligheden for at vælge mellem utrolig mange flotte broderier. Ligger en masse allerede i maskinen. Og man har muligheden for at hente broderier ind via det wifi, altså maskinen er direkte på wifi. Så skal man have broderier ind, så bliver de simpelthen hentet ind direkte via internettet. Du har også muligheden for at oprette en MySewNet-konto. Det vil sige, at du får muligheden for at kan gemme i en sky, som er beregnet til at gemme dine broderifiler i. Du kan også gemme dine syprojekter. Du kan hente apps, så du kan tage billeder med din iPad, der kan blive omformet til broderier. Det åbner en helt vildt spændende ny verden. For eksempel så ligger der syprojekter herinde, hvis vi lige hopper tilbage til symaskinedelen. Så hvis jeg har et projekt her lagt ind, så får jeg simpelthen et projekt ind på skærmen om, hvordan jeg skal sy projektet. Så masser af spændende muligheder. Lækker broderimaskine, der er nem at bruge, og simpelthen giver masser af sjov udfoldelse. Så der havde vi den største forskel på 80'eren, som altså også har broderet muligheder, kontra 75'eren, som er en kanon symaskine. Begge to rigtig dejlige maskiner.